Hallo, kan I hurtigt at følge Max Mønster? Det er åbenbart det, vi hedder på vores anden kanal. Ja. Har så virkelig den her... Hun går i anden, og jeg går i første. Nej. jeg går i femte, jeg går i femte. Og det er vores kat. Ja, vi henter ham lige. Løv Hansen. Hun er også inde på Max's kanal. Altså inde på vores Max's kanal. Vi har bare lige kaldt den for Max. Yes. Ja, nu må du godt gå ind. Okay. Det har Niall. Og hun laver. Og de er fucking fede, prøv at høre. De er sygt gode. Prøv at høre i forhold til hendes Niall. Og det sneer udenfor lige nu. Så